Kære seere, verden ser noget anderledes ud, end den gjorde sidste gang, vi lavede optagelser. Der talte vi om, at vi ville præsentere dig for Mohammed-krisen, vi ville have gæster i studiet. Men siden sidst er der, som du sikkert har bemærket, krig i Europa. Og derfor har vi besluttet os at sætte fokus på nogle af de fortællinger fra dengang, eller som kan trække en rød tråd fra dengang til i dag. Det er godt og vel 30 år siden, der sidst var krig i Europa. Jeg kan huske, jeg har været 13 år gammel. Jeg ligger i min køjeseng på min efterskole, øverst oppe, og tårne triller ned ad kinderne. Jeg er rigtig bange. Hvordan kan der være krig i Europa? Hvordan kan der være krig i det land, jeg lige har været på sommerferie i? Danmark havde lige besluttet sig for at sende drenge og piger afsted, og nede på Balkan, der blev der bumpet, og de slog hinanden ihjel, og det samme sker i dag. Det gør mig bange. Men heldigvis er vi en del af både NATO og FN, og vi laver en masse sanktioner. Det gjorde de både under den første og den anden golfkrig. Det gjorde de også på Balkan, og vi må håbe, at de virker den her gang. Men vi ved ikke, hvad der sker fra nu, vi optager, til du ser den her udsendelse. Den kan se helt anderledes ud igen. Men det vi gør nu, det er, at vi vil gerne præsentere dig for de fortællinger, som trækker en rød tråd fra dengang til i dag, omkring de danskere, der har været sendt ud til krige, kriser og katastrofe. Velkommen til Forsvarshistorien, udsendt af Danmark. Og det går voldsomt for sig. Altså det er fuldstændig vanvittigt. Og der kommer vi ned i et vore i august måned. Panserværnsdelingen har sendt et forkommando ud. Men jeg kommer ned med resten af delingen der i august måned. Så det var sådan, da vi kommer ned, det er sådan en meget forvirrende situation, og vi er meget i tvivl om, hvad er opgaven egentlig. Ikke? Fordi nu er vi jo ikke lige pludselig den buffer længere, som vi var. Operation Storm, det var jo noget hold 7 oplevet, kan man sige. Så vi kommer faktisk lidt midt i, at den her operation, den er overstået. Så jeg kan sådan huske, da vi skal overdrage fra hold 7 af, altså de er meget påvirket af det her. Gamborg, han er blevet slået ihjel i det her forløb, hvor kroaterne de går i offensiven. Så der var sådan meget lidt dunkel stemning dernede. Nede i Dvorlejren blandt andet havde de oplevet, at der havde været likvideret handicappet lige over på en skole, faktisk som lå oveni, og hvor man faktisk havde været nødt til at reagere på det med faktisk også skyde på nogle af dem, som gjorde det. Og det har så været kroater, kunne jeg forestille mig. Så der var sådan en dum stemning nede i lejren. Men vi får overdraget fra hold 7 af. Og skal sådan lidt have fundet os selv i forhold til hvad er det, vi skal. Og der havde vi mange spørgsmål, hvad er det, opgaven er, fordi vi skulle blandt andet som panserværnsdeling ud og rekognosere i området, og gav det lige pludselig mening mere, og det gjorde det faktisk ikke. Så vi havde meget fokus på selve lejren og sikring af den. Tiden går, og der snakker om, at vi skal begynde at pakke sammen også. Jeg kan huske, vi får i hvert fald vide vores chef på et tidspunkt, hvis vi begynder at nedbryde bunker og så videre. Og det var der meget diskussion om, jeg kan huske selv, så var jeg personlig modstander af, at vi begyndte at nedbryde bunker, fordi vi synes der var indikationer på, at der skulle ske noget mere. Og jeg kan huske, blandt andet så er jeg ude på noget patrulje med panserværn, som var en del af opgaven, som der var i omkring Dvorlejren. Og der ser vi på et tidspunkt, der ser vi simpelthen Tigerbrigaden lige bag Dvorlejren. Tigerbrigaden er simpelthen krumtappen i kroaternes styrke på det her tidspunkt. Så det var elitebrigaden, kan man sige. Og når de var i nærheden, så skete der ting og sager. Eller det var i hvert fald en indikation på, at der kunne ske noget. Og de er bag Dvorlejren, og jeg kan huske, at vi kører forbi, og de er faktisk ved at give befaling, ligesom vi selv kender det herhjemme. Og jeg kan bare huske det onde blik, vi fik, da vi kørte forbi. Og det rapporterer vi selvfølgelig opad til bataljonen, som vi nu skal, og gør opmærksom på, at 10-brigaden er her. Og det blev så besluttet, at vi skal ikke køre rundt i det område mere, hvor de er.
Og så går der en 14 dages tid eller sådan noget lignende, vil jeg tro, efter vi ser det der. Og så sker egentlig, kan man sige, angreb nummer to. Og det der sker, det er, at kroaterne faktisk har forberedt et angreb ind mod Bosnien. Og det starter egentlig om morgenen den 18. september, da jeg planlagt en mars den dag, og jeg har faktisk selv været med til at planlægge den. Så, og den starter op ved Alfa Kompagniets lejr, og det passer lige med de antal kilometer, vi skal gå, og så vi går ned til dvorelejren. Og der ser vi den morgen, hvor vi skal starte op, og der ser vi simpelthen, at der er lined op af kroatiske styrker, som holder i en lang, lang kolonne, og med fuld krigsmaling på. Og det er klart, at vi blev noget bekymret over det her, og synes, at der var indikationer på, at der skulle ske noget. Så vi melder selvfølgelig, at det er tilfældet, og hvad forholdsordneren var. Men vi får vide, at det er en øvelse, der skal køre, og derfor så fortsætter vi marsen. Og da vi så går marsen, så kan jeg huske sådan op af, at jeg tror, vi har gået halvanden time eller to måske, så begynder det faktisk at bombe med artilleri. Og der står vi ude på den her marsrute her. Og jeg kan huske, vi blev evakueret fra det. Og jeg kan ikke huske, hvem der kommer og hente mig på den marsrute. Men i hvert fald så går det hurtigt op i den vogn her. Og så faktisk tilbage til dvorelejren. Og der har min næstkommanderende faktisk indsat vores panserværns deling. Og hvad er opgaven så? Altså resten af kompagniet er faktisk gået i bunker og simpelthen beordret i bunker og sidder i de her bunker. Så vi er faktisk stort set de eneste, der har observationen udadtil. Og det vi sådan kan konstatere, det er, at de kroatiske styrker gør klar bagved os. Der kommer faktisk kampvognen op tæt på dvorelejren, og det kan vi jo se bagud, som begynder at skyde sammen med den her artilleriild, der er. Og det gør jo så, at vi ser faktisk, at offensiven den går i gang, og det er klart, fra den anden side af Savafloden, der kommer jo en kraftig reaktion, så de begynder at skyde igen. Brian, hans kompagni, er kommet i krydsild mellem serber og kroater. Og lige nu i Ukraine, der sidder der både soldater og civile, der ikke kan gøre meget andet end at søge dækning og vente. Det samme gør Brian og resten af kompagniet, og på et tidspunkt er angrebet så kraftigt, at de kan tælle op mod 60 artilleri- og morternedslag i timen. Den situation, det var surrealistisk, fordi lige pludselig så kunne vi fornemme, at nu er vi altså faktisk lige fanget midt i to parter, som er i krig. Og det går voldsomt for sig. Altså det er fuldstændig vanvittigt. Vi begynder efterhånden, fordi det er klart, når de kroatiske styrker ligger så tæt på dvorelejren, så kommer skuddene også tæt på os. Og i den periode, vi er derinde, jamen, der bliver vi også ramt ind i lejren, i og omkring lejren. Og jeg kan huske på et tidspunkt, så begynder vi faktisk at tælle de her, det var artillerinedslag og morternedslag, vi oplevede. Og mærke den kraft, der var ved det, lige pludselig at stå faktisk for ved mundingen af det, eller hvad kan man sige, ved nedslaget af det. Det var en kraft, som man næsten ikke kan beskrive, men vi blev virkelig, altså vi var trykket sammen, ikke? I kroppen, det var den følelse, der var. Men vi tæller faktisk, da det går kraftigst for sig, 60 nedslag i omkring lejren i timen, og det svarer jo cirka til et nedslag i minuttet. Så altså, det var virkelig, der var virkelig krig, for at sige det. Altså, vi er meget påvirket af det, og vi gør det som panserværn. Vi begynder jo at observere på de mål, som nu er derude, eller hvad kan man sige. Vi kan jo se, hvem det er, der skyder. Vi har også forud for det her, der har vi en... Vi har egentlig fundet ud af, hvor de her kampstillinger, de her server og de her ting, så vi har faktisk målene. Så på den måde kunne vi begynde at så sige, jamen, at vi kan måske begynde at udtage nogle ting. Og vi anmoder faktisk også om i den her periode om at få lov til at skyde. Og der er vurderingen, at det skal vi ikke. Og jeg kan huske i løbet af den 18. september, hvor det her kører, altså der kan jeg se simpelthen nedslag bag mig. Og der kan jeg huske, at jeg ser faktisk ligesom sådan en, hvad kan man sige, nærmest en indskydning. Og nu var der en bunker derovre i nærheden, og det var, jeg tror den hed Gul 1. Og der var ingeniørdelingen på det tidspunkt. Og det er sådan ligesom om, at der blev gaflet mod den bunker på en eller anden måde.
Og jeg kan huske, et af nedslagene, den rammer bare faktisk næsten oven i bunkerne. Og kort tid efter, så kan jeg så høre delingsføren fra ingeniørdeling, Ole Klingby, som jeg egentlig kendte rigtig godt dernede. Han melder, at han formentlig har død og såret i den her bunker her. Og jeg hørte efterfølgende, at det formentlig var et panservandskud også, men min teori er sådan lidt, for jeg ser det der, at bunker faktisk bliver ramt, at det skud måske er kommet samtidig med. Og jeg kan huske sådan panikken selvfølgelig i Oles stemme omkring de her ting, at han havde brug for hjælp. Og jeg kan huske, at jeg greb hurtigt radioen, ikke? Fordi vores var ligesom, vi har overblikket omkring, hvad der sker. Hvor jeg så siger, jamen, vi sender hjælp over. Fordi der var lidt tvivl om, hvad der skulle ske, da han ligesom spørger efter hjælp. Så jeg udtager en af mine PM'er faktisk fra, hvad det hedder, en af de stillinger. Og så den kører simpelthen over til bunkeren og hjælper med at evakuere. Og det har sygehjælper nemlig på sådan en PME der, så jeg vidste, at de kunne i hvert fald gøre noget. Og de melder så også meget hurtigt, at den er helt gal derovre. De folk, som nu skal tages ud, det er blandt andet nogle af de ingeniørsoldater, som desværre dør bagefter. Der er to af dem, der dør. Og de har været med i den PMV, hvor vi evakuerer dem i, og vi tager dem simpelthen over til den her sanitetsbunker. Og der lader vi vores sanitetspersonel med til at hjælpe med at behandle dem. Og jeg kan huske, at der kommer sådan en vrede i mig, altså i forhold til, at og meldingerne går egentlig også i panserværn, skal vi ikke skyde og de der ting, og vi beder om det flere gange, for ligesom begynde at tage de mål ud, som vi nu kan se. Men det var i hvert fald ikke lige det, vi skulle på det tidspunkt. Det har jeg også tænkt meget over bagefter, var det rigtigt at skyde, eller var det ikke? Jeg brugte oceaner af tid til at snakke faktisk med min næstkommanderende Bjarne Hundevad, omkring de her ting, fordi der var jo både for og imod, ikke? Fordi kunne det blive værre, eller kunne det blive bedre? Og det ved man jo ikke rigtigt. Men der var i hvert fald en frustration over, at vi ikke ligesom reagerede i forhold til at kunne få lov til at reagere på de her ting, for vi synes jo godt, vi kunne have gjort et eller andet i hvert fald. Så jeg kan huske, at vi blev kaldt sammen også delingsfører om aftenen over ved kommunistchefens bunker. Og der er vi sådan ved at gøre tingene op og status og de her ting. Og jeg er faktisk så ham på det tidspunkt, ikke, hvor jeg så siger til kommunistchefen, næste gang de bare er i nærheden af at skyde eller ramme os, så skyder jeg igen, uanset hvad. Og så får jeg blikket med den her feltpræst her, og så sidder han sådan ligesom og nikker. Og så tænker jeg, ved du, det er faktisk det rigtige. Den er helt i vinkel, den her, det synes han faktisk også. Der skete faktisk ikke altså mere af kraftig beskydning, så jeg fik aldrig mulighed, men jeg var slet ikke i tvivl om, at hvis det var sådan, at det samme skulle ske, som vi havde oplevet i løbet af dagen, det her det om aftenen, så er jeg skudt. Altså, så har de fået ordentligt på skylden.